er noget møgvejr. Der er meget dejligt under min dyne. Hun hoppede på den. Nå, hvor var det så, jeg kom til min dejlige drøm? Ej, helt ærligt. Hvad mener I? Her hænger jeg. En syg lille pige. Jeg skulle da ligge inde i min varme seng, skulle jeg. Ligeglad. Hmm.
hvor de glor. Som om jeg overgiver mig så let. Den er næsten flottere end mors sko. Den er flottere. Måske skulle jeg lige prøve at tage den på. Skulle jeg ikke lige gå ud og se, hvad det er? Nej. Jo. Thank you.
Thank you.
går jeg her igen. Oh, I love you, Paul.